Farum Bokseklub og bokseklubben Kvik Ballerup arrangerer for tredje gang en af Danmarks fedeste fight nights. Det foregik lørdag 1. februar i Farum Arena. Vi er aften for de bedste boksere at se, som er i Danmark inde i amatørregionen. Derfor venter intet mindre end samme fede stemning, som vi præsterede med det mest fantastiske publikum sidste år. Der var solid opbakning til ungdomsbokserne, som havde deres lokale fans med. Rasmus Hjort fra Farum Bokseklub vandt åbningskampen til stor glæde for fans og trænere. Tempoet blev holdt hele aftenen igennem. I aftens letteste U17-klasse måtte kampen afbrydes midlertidigt, mens Asaf fik tjekket et flækket øjenbryn af stævnelægen. Daniel Clifford havde stor opbakning fra hele salen i kampen mod Truslev. Sejren gik dog til Truslev med dommerstemmerne 3-2. Elite-mellemvægtkampen mellem Springle og Abud gik alle 3 runder med en sejr på 3-2 til Ibrahim Abud. Aftenens sidste kamp i weltervægt var et brag af en kamp mellem Osman og Buyuk Demir. Med dybeste respekt for begge boksere, så er vinderen i det røde hjørne. Tak til Farum Bokseklub og Kvik Ballerup for endnu en fantastisk fight night.